Hej og velkommen til Mashed Potatoes. Jeg har tidligere vist jer, hvordan man kan bruge Unsharp Mask til at lave nogle væsentligt skarpere billeder i Photoshop. Unsharp Mask fungerer ved, at den laver at den gør billedet uskarpt først, og så bruger det som en slags effekt oven på billedet. Og det, jeg har tænkt mig at gøre i dag, det er faktisk lidt at den samme metode, bare helt manuelt, og det åbner også op for, at man kan bruge den lidt mere kreativt. Metoden starter med, at vi skal bruge to kopier af vores layer. Så hvis jeg holder Command nede eller Control på en PC og trykker J to gange, 1, 2, så har jeg nu lavet to kopier af mit layer. Det nederste layer, det skal jeg have gjort uskarpt, altså det skal have en blur-effekt. Så jeg vælger Blur, og så vælger jeg Gaussian Blur. Og her der gælder det så om at finde ud af, hvor meget skarphed man ønsker i billedet, og man skal være opmærksom på, at jo mere uskarpt billedet bliver, jo mere en effekt bliver det i den endelige version, og jo mindre, jo mere præcist bliver det. Hvis man har en vurdering af, at ens billede er forholdsvis skarpt, så kan man måske nøjes med at bruge en under en pixel. Den her gang vil jeg gerne have en lille smule af den her effekt, jeg snakker med, så jeg tror, vi ender på 3,5. Og så trykker jeg OK. Og på mit layer ovenover, som ligger her, der skal jeg så vælge Image, Apply Image, og her der skal jeg så under Layer vælge Layer 1, altså det bløde layer, som jeg lagde her. Det er så vigtigt, at man under Blending vælger Subtract, og Opacity skal være 100%, Scale skal være 2, og Offset skal være 128. At den bliver 128, det betyder i virkeligheden, at man skubber hele billedet mod det grå. Hvis nu den står på 0, så kan I se, så bliver billedet nærmest fuldstændig hvidt. Og hvis den er i nærheden af 255, jamen, så bliver det nærmest fuldstændig hvidt. Men 128, det er altså sådan, at den neutrale farve, den er grå. Og så trykker jeg OK. Så skjuler jeg mit uskarpe layer. Og så ændrer jeg min blend mode for det her øverste layer til linear light. Og vupti, der har I så det skarpe billede. Og I kunne se, det her det var udgangspunktet, og det er bagefter. Det er altså sådan en enorm kontrastfuld skærpelse af billedet, man opnår. Det kommer til at få sådan lidt en effekt af HDR, altså High Dynamic Range billeder. Men vi kan lige hurtigt prøve at lave en ny version, hvor vi gør det mere ekstremt. Det her blurlayer her, det er jeg færdig med, så det kan jeg lige så godt smide ud. Og som før, jamen, så opretter jeg to nye kopier af min baggrund. Jeg skjuler lige den øverste heroppe, det er den, vi arbejdede med før. Og for at vi kan finde rundt nu, så må jeg hellere lige navngive mine layers. Vi kalder den her Blur, og så kalder vi den her Ekstrem Effekt. Altså først mit Blur filter, Blur, Gaussian Blur, og så, eller Gaussian Blur, som det hedder. Jeg kan ikke helt vende mig til. Jeg har lært, at det hedder Gaussian efter den tyske Gauss, der opfandt den her normalfordelingskurve. Nu skruer vi den helt op til en 14%, 14 pixel eller sådan noget den stil. Trykker OK. Så kan jeg skjule mit layer. Så vælger jeg den her ekstrem effekt layeret her. Image. Apply image. Så vælger jeg det layer, der hedder Blur. Man skal stå på Subtract, Offset 128, og Scale på 2, og OK. Og så er det altså bare at ændre min Blend Mode til Linear Light. Sådan der. I kan se, at I får sådan et meget kraftigt, meget effektagtigt billede her. Hvis vi sammenligner med den anden her, så var det bare en lidt mild skærpelse af billedet, og her altså sådan en virkelig kraftig effekt. Jeg synes selv, det er en rigtig sjov effekt, og den kan også anbefales at bruges i forbindelse med portrætter. Billederne kan godt blive lidt rå og lidt maskuline, men jeg synes, det er en fed effekt at bruge. Jeg håber, I fik noget ud af det, og at I vil se med igen næste gang. Tak fordi I så med.